Jeg ved ikke, hvad det er, I har gang i lige nu. Det er min lille pige, I har derinde. I Danmark har vi fået et nyt børnesyn. Vi må entydigt tage børnenes parti. Det er et børnesyn, der blandt andet betyder, at vi skal lytte mere til udsatte børn. Og vi skal lytte til dem. Derfor har Danmark fået det første krisecenter for børn og unge. Hej. Velkommen til Joannahuset. Børn er selvstændige individer med egne rettigheder. Det er meget en fritidsklub. Oasis for teenagere. Det er egentlig meget hyggeligt. PlayStation. Men Joannahuset er ikke en hyggelig fritidsklub. Det er et krisecenter, der er blevet hyldet af både politikere, skuespillere og influencer for at have en helt nyskabende måde at hjælpe unge på. Og det gode, det var det der med, at jeg fik så mange venskaber. Men nu står unge, forældre og fagfolk frem og siger, at alt langt fra er, som det bør være. Og så det dårlige, det er jo så, at de manipulerer med børn. Jeg ved ikke, hvad det er, I har gang i lige nu. Jeg frygter, at jeg ville have blevet fjernet fra mine forældre. Det er helt surrealistisk for mig, det her. De prøver at få dig væk fra din familie. Det føles faktisk næsten lidt som en kidnapning. Det er min lille pige, I har derinde. Hej, tak fordi du har ringet til Joannahuset. Vi er lige i gang i en samtale, men vi ringer tilbage lige om lidt. Du er velkommen til at lægge en besked. Vi er åbent for børn og unge 24/7 1 år rundt.